Der findes en talemåde, der siger, at man skal ikke rende åbne døre ind. Men det gør vi sørme heller ikke i forbindelse med det arrangement. Det er tværtimod meget lukkede døre, der som en sjælden gæsthus bliver lukket op. Den mærkeligste atelierdør, jeg nogensinde har set, det var i Køln hos den tyske maler Gerd Richter. Det var en dobbelt dør, altså delt på midten af stål, malet grå, og så lige midt på den ene var der sådan et spionøje, som der er i gammeldags opgange, så man indefra kunne kigge ud, hvem der tillod sig at ringe på døren. Det var sørme en lukket dør. Grunden til, at det er lukkede døre, det er jo, at kunstneren skal have arbejdsro, kunstneren skal koncentrere sig, og der er jo også tit tale om værker, som ikke er færdige, og som andre ikke skal se, før de er måske er blevet malet om og rettet til mange gange, før de er færdige. En gang kom jeg til at tage et foto i en kendt kunstners atelier, og straks kom hans assistent farende og skældte mig lidt ud, fordi de ville ikke have, at der blev fotograferet i atelieret, uden man først havde fået lov, og de ville ikke have billeder af alt muligt ud. Så kunstnerens atelier ligger jo tit lidt for sig selv, så selv familien ikke kommer der, gæster kommer der ikke, der skal være ro. Atelier er jo fransk, og betyder i virkeligheden værksted. Og enhver blikkenslager i Paris har et atelier, nemlig et værksted. Min gamle ven Jørgen Nass sagde altid, lad os gå over i værkstedet. Men det mente han selvfølgelig atelieret. Atelier, det siger vi i Danmark, Tyskland, Frankrig. Men i England og USA siger man jo studio. Og det går tilbage til, da den moderne kunstner blev skabt i renæssancen, for der havde kunstnerne både et studio og et atelier. Og i sit studio sidder kunstneren med sine papirer, notater, bøger, læser og skriver og studerer. Og i sit atelier arbejder kunstneren med redskaber, materialer, farver, assistenter. Og det den opdeling, mange kunstnere selv i dag har stadig både et studio og et atelier. Og det rammer jo dobbeltheden i kunstværket, at det både er noget intellektuelt og noget håndværksmæssigt. Man kan også male udendørs, uden for atelieret. Den mest kendte kunstner, der gjorde det, var jo Edvard Munch. Han havde disse store atelierer ved Ekely. Men det er vanskeligt at male og arbejde som billedhugger udendørs. Man mangler simpelthen gulvet, loftet, væggene, det lodrette og det vandrette orienterer sig i forhold til. Når jeg her i Aarhus kommer rundt og besøger kunstnere, synes jeg tit, at de har for små og for dårlige atelierer. Et godt atelier skal være så stort, at man kan have en væg, hvor der kan hænge 3-4 billeder på den ene væg og måske 3-4 billeder på den anden væg. Og så kan man gå rundt med sine pensler og farver og male på sådan en hel serie på én gang. Det skal der til, ellers går det ikke. Atelieret er jo kunstnerens arbejdsplads. Det er som enhver anden arbejdsplads. Der skal være et godt gulv, ikke man fryser. Linoleum. Der skal også være tørt. Der må ikke være fugtigt. For eksempel med en god pejs, der sørger for, at der ikke er fugtigt. Men omvendt må det heller ikke være for hyggeligt. Man skal ikke gå og nyde det. Det er ikke... Man skal ikke gå og hygge sig i atelieret. Det er en arbejdsplads. Man er lidt udsat. Det er noget eksistentielt. Det skal ikke være for alt for rart i atelieret. Jeg har lagt mærke til, at mange kunstnere hører radio i deres atelier, især program 1, og andre hører musik. Jeg ved ikke, om det er for ligesom at lukke verden lidt ud og komme i deres egen stemning og lukke verden ud og komme ind i et andet univers, at de enten hører radio eller hører musik. Der er kun en undtagelse, det var Asger Jorn. Han efterlod sig hverken grammofon eller plader, men i hvert atelier havde han en violin og en trompet. Og jeg ser for mig, når et godt billede var færdigt, gik han ud og lavede et ordentligt skrald i trompeten. Det vigtigste i et atelier, det er naturligvis lyset. Nogle kunstnere er jo nattemennesker, og så er der jo kun én ting at gøre, og det er at bruge kunstlys. Jeg kender fra mange atelier den der lyd, når man rører ved kontakten, og lysstofrørene med et smæld går i gang. Og det begrunder de jo altid med, at dem, der køber billederne, de ser dem selv i elektrisk lys. Så kan man jo også godt lave dem med elektrisk lys. Men ellers er dagslys jo, det må sige sig være det rigeste. Og der findes to slags atelierer, billedhuggeratelierer og maleratelierer. Og en billedhugger skal have sidelys, fordi en billedhugger arbejder med formen, lyset og især skyggen. Det skal man have ind fra siden. Et maleratelier kan enten have sidelys eller ovenlys. Er det sidelys, så har vi igen den skarpt markerede form, det sorte, skyggerne, alt står klart. Er der ovenlys,
Så ligesom det hele svømmer og flyder ud, det bliver formløst, farverne flyder over i hinanden. Bedst er selvfølgelig ovenlys fra nord. Er der ovenlys fra syd, så får vi jo disse lyspletter, som i løbet af dagen flytter sig hen over væggen og lærredet, og man må arrangere med det. Bedst er lys fra nord, der er konstant hele dagen. Der er blevet lavet utallige eksperimenter med gardiner, skodder, særlige vægge, der kunne flyttes op og stilles for at styre lyset lige hen til det lærred, man arbejder på. Hvis man er højrehåndet, skal man have lyset ind fra venstre, så man ikke skygger for sig selv. Er man venstrehåndet, skal man have lyset ind fra højre, for man ikke skygger for sig selv. Svend V. Hansen var venstrehåndet, og der findes her i byen et atelier med sidelys fra højre. Han elskede at arbejde i det atelier. Det som man har i atelieret, det er jo værktøjet og redskaberne. Det kan være malegrunden, papir, en træplade, lærred, enten fra rullen eller spændt op på blændramme. Det giver jo forskelligt resultat. Så har man farverne. Dyre oliefarver i tube. Tunge af metaller i. Farver, der røres op i vand. Tempera, der røres op i æg. Man har penslerne. En pensel kan være vanvittigt dyr. Nogle kunstnere har deres farvekridt liggende, sådan ligesom hele skalaen ligger der, så det ikke skal stå rodet i en kasse, men det ligger fint, deres farvekridt og deres oliefarver. Penslerne, nogle kunstnere mishandler lidt deres pensler, stiller dem bare i en konservesdåse med vand, så de snavser farven til, når de tager den op og begynder at male næste gang. Det som man nu ser på det maleriske. Der er jo naturligvis også paletten. Jeg havde engang 4 paletter fra Svend Engelund. Det var ikke rigtige paletter, det var bare nogle træplader, han havde fået savet ud, og hvor han havde blandet sine farver. Og jeg skænkede dem til Vendsyssel Kunstmuseum i Hjørring. Og på de 4 paletter havde man hele hans farvesystem, hele hans farvesyn, fra det røde over det grå til det blå. En vigtig ting i et atelier, det er en atelierbog, hvor man skriver ned titlen på de værker, der er blevet færdige, måske mål, årstal, hvornår de forlader atelieret, til hvilken kunsthandler, måske hvem der har købt dem. Det letter meget eftersporingen senere, at man har noteret den slags ting af sin produktion. Kunstnerne arbejder jo med mange materialer i atelieret, og jeg har virkelig gjort rent i et atelier mange gange. Og når man kom igen året efter, lå der på ny et fint lag af støv fra gips, ler, fra træ, over det hele. Og så måtte man i gang igen med gulvkludene. Så noget af det vigtigste i et atelier, det er jo en håndvask. En af mine venner, der er maler, sagde engang til mig, ja, det største problem, når man er kunstner, det er at gøre pensler rene bagefter. Så hvis han havde gul på penslen, så gav han alle billederne gul, inden han skulle bruge tid på at gøre penslen ren. Atelieret er jo i det hele taget kunstnerens univers. Mange kunstnere bliver fotograferet stående i deres atelier. Jeg ynder det selv i mine egne bøger at bruge billeder, hvor man ser kunstneren i sit atelier. Man får et billede af, hvordan vedkommende arbejder. Og der er også mange kunstnere, der har malet atelierbilleder. Axel Jørgensen malede masser af atelierbilleder med stafeli, model, dukke, vindue, alt det lodrette og vandrette. Det samme gjorde Preben Hornung. Og går vi tilbage til guldaldermalerne, rummer disse billeder fra atelierne og malersalen på akademiet jo masser af informationer om, hvordan det hele var indrettet med model, særlige lamper og undervisning osv. osv. Der kan man gå helt tilbage til barokken og se billeder fra de kendte kunstnere og store atelierer, hvor berømte mæcener er på besøg og se, hvordan det går med bestillingen. Så når I kommer her til åbne døre og kommer i kunstnernes atelier, så skal I selvfølgelig se på de dejlige kunstværker, der er udstillet. Det er jo det væsentlige. Men benyt jer også af den sjældne lejlighed til at se lidt omkring. Kig lidt på atelieret. Det siger meget om, hvordan denne kunstner arbejder, og om denne kunstners personlighed. Så velkommen. Døren er åben.